Det var den, der hed Danmark, Skotland, Uruguay og Vesttyskland med sig. Den begyndte behersket med 1-1 mellem Vesttyskland og Uruguay, til gengæld i en ualmindelig hård kamp. Ja, det var helt klart, at den viste, hvad vi havde i vente. Men på den anden side, så viste den også fodboldmæssigt, at hvis det danske landshold bare kunne spille nogenlunde op til sin sædvanlige standard, så var der ikke så meget at frygte. I hvert fald, når det galt om teknisk og taktisk fodbold. Ja, lige efter den skulle vi jo møde Skotland samme dag. Og det var vel nærmest en nøglekamp. Det var jo mange, der talte om, at det var kampen, der skulle vindes, hvis Danmark skulle gøre sig nogle forhåbninger. Det var jo fordi, man regnede skotterne som det formodet svageste hold i puljen, og hvis vi møder dem først, så vil det være rart at få 2 point at starte med. Og så er det jo også fordi, man ved at få 2 point har en dejlig masse selvtillid at køre videre med. Så det var en nøglekamp mod Skotland, men heldigvis så viste det sig jo, at vi også ved den lejlighed havde et godt tag på de britiske hold. Laudrup ned og hente på midtbanen. Elkjær. Arnesen. Ej, det er det skotske markeringer i øjeblikket. Laudrup har driblinger, der ser at rejse sig fri. Og så bare med skuddet, Laudrup. Ja, det er synd. Ja, det er synd for Michael. Lynende hurtig dribling 1-2 med sine egne fødder, som en forbi McLeish. Det er det, vi skal håbe på. Og der kommer så åbningen til skud. Kampens forløbet bedste scoringsforsøg. Fast. Aitken. Strachan nu markeret. Godt prøver at rykke sig fri her. Jesper fik ikke fat i. Richard Goff. Glimrende set aflevering af Jespers klubkammerat. Gordon Strachan. Det kommer forhåbentlig. Hansen. Hansen. Ja, han har set hullet over til venstre for målmanden Leighton. Godt set af Berggren. Så Laudrup. Berggren rykker med. Elkjær. Og så ind over ham. Ja, i sidenettet, desværre. Godt danskapsspil her. Laudrup. Arnesen. Berggren ude på højre fløj. Det er Elkjær. Og så er træk. Og så Elkjær. Ja! Preben Elkjær! Fortælle sætter Arnesen og vidunderligt afsluttet af Preben Elkjær. Danmark foran med 1-0 efter 12 minutter. Træk. Heldigt også forbi Miller. Og så forbi Jim Leighton. Preben Elkjær. Hans 34. landskampmål. Historisk det første VM-mål for Danmark. Han har gjort det igen. Blødt det igen. Preben Elkjær. En herlig dag, den